næste gæst trodser tyngdeloven, når han løfter sin velvoksende krop langt over håndboldhallernes gulve og hamrer bolden i nettet. Eller da han overrasker os alle sammen ved at være en ret ferm danser. Danser hedder det i Vild med Dans. Der står han pænt med bukket hoved og venter. Her er Joachim Boldsen, mine damer og herrer. Den der, det er jo den, de spiller i håndboldhallerne, Joachim Boldsen, når man scorer. Ja, men det gør jeg jo ikke ret meget. Så den har du ikke hørt nej, så tit? Nej, det har jeg ikke hørt så tit, nej. Det har jeg ikke. Velkommen til. Jo, tak. Har du det godt? Jeg har det rigtig fint. Du er skadet, eller hvordan er det? Jeg er skadet, ja. Jeg har revet en bicepsscene over, som er blevet sat på igen. En biceps? Ja, det er okay. Deroppe, hvor du har overarm. Jeg skulle lige til at sige, der bliver jeg aldrig skadet, for nej, jeg har nej, ikke nej, noget. Nej, nej. Men, tager det lang tid, eller hvordan? Det tager 3 måneders tid, så jeg venter lige et stykke tid nu. Så du går bare og hygger dig? Og... Jeg går og hygger mig og kan lave en masse praktiske ting, blandt andet deltage her i dag, og forberede forskellige ting og sager derhjemme. Så det er godt at have en masse tid. Kan du lave noget derhjemme, eller er det også sådan, at jeg kan ikke støvsugskat, fordi min biceps... Hjemme hos mig der er jeg blevet forbudt at støvsuge, fordi jeg er simpelthen for dårlig til det. Det er også, fordi det er en skidt evne, ikke? Hvorfor er du det? Og det er garanteret det samme, der gælder hjemme hos mig. Skal jeg bare høre, om det er det samme? Det er, hun, jamen, det er jo meget simpelt, fordi hun mener ikke, at jeg er i nærheden af at komme ind i nogen, der, noget, der hedder hjørner. Lige præcis. Du kommer ikke ind i krogene. Det er det. Og hvad havde du forestillet dig deroppe på panelerne deroppe? Hvad med det? Ja. Så det er... Er du god til noget andet husarbejde overhovedet? Nej. Nej. Det tror jeg faktisk ikke. Jo, lige i øjeblikket der ligger sådan perleplader med min datter. Det er jeg rimelig god til. Nå. Det er sådan nogle avancerede perleplader. Det er sådan noget med prinsesser og sådan noget. Det med efter mønster. Ja, ja, okay. Det er jeg faktisk ret god til. Er du kunstnerisk? Jeg ville ønske, at jeg kunne sige, at det er jeg. Ja, men det er du jo også lidt. Det er du lidt, fordi... Prøv nu at komme med her armen her. Her, mine damer og herrer, der, hvis vi kan få et billede af den her... underarm, den som ikke er skadet. Hvad er det for et ar, du har? Jamen, det er jo derfra operationen, ikke? Nå, gud, det var det der, ja. Nå, men her, der står et digt, som Joachim Boldsen selv har skrevet. Ja. Og kan du sige, hvad det er? Altså, hvad det er sådan... I bund og grund, så er det sådan en reminder en gang imellem til mig om at losse mig selv bag i og tage mig sammen. Ah, det er mere end det. Det er mere end det. Det er lidt sådan... Men det er mest af alt ment, for nogle gange, så skal man lige hive sig selv i nakkehårene og lige... kom op på hesten igen, og lade være med at synes, at alt er så synd. Sig noget af det. Kan du sige det uden at du kan jo ikke læse det, fordi... Ej, den der måde, det står den anden jeg har skrevet det ned her, men nu sætter jeg dig i gang. The world... Det er på engelsk, jo ikke? Ja. Hey. The world at my feet. Kan du så forestille dig? Still afraid to meet the destiny that lies in front of my eyes. Og sådan går død der. Ja, yeah. It makes me strong. To be able to undo wrong. When heaven above blesses with true love. Ja, og så fortsætter det. Ja, det fortsætter. Det er en lang smør. Altså, det er utrolig svært. Jeg har også hår på armene, så det er rigtig, rigtig svært at læse det her. Ja, men det er en lang smør, og det er jo i bund og grund skrevet på et tidspunkt, hvor jeg havde visse issues i mit liv, og havde brug for at få et los bag i. Og det kan jeg så bare vende min arm om og kigge på sådan mere eller mindre, og så blive husket på det. Det slutter jo med... Og det må være det, du mener så også, altså det er jo ligesom konklusionen på det, at du nu oversætter jeg det, du er din skæbnes konge. Det er dig, der styrer tingene. Korrekt, det, altså jamen igen, der er jo ikke andre, der behøver at kunne hjælpe dig på vej, og der er heller ikke andre, der skal tage ansvar for dine beslutninger. Det skulle da lige være Ulrik Wildbæk, det er også det eneste, som er... Men, og det vil jeg gerne være foruden. Nej, men det er jo fint. Hvor meget har du skrevet digte i tidens løb? Alt for meget, kan man sige. Jeg tror, jeg startede, da jeg var 12-13 år, da jeg fik min første kærestesorger. No. Og hørte Lisa Stansfield i radioen. Og jeg synes virkelig, min verden den var braget ned. Og jeg var tæt på at dø på det tidspunkt. No. Jeg skrev mit første digt, som jeg tror, jeg har liggende op hos mine forældre et eller andet sted. Ja. Det er nok med varierende kvalitet virkelig. Ja. Men, og hvorfor er det på engelsk? Det er jo passet lige den dag. Ja. Det er sådan, jeg er multikunstner. Jeg kan brede mig ud i det store univers, også i sprogets univers. Ja, det er fantastisk. Ja, det er super godt. Men man tror jo, det er sådan en lidt hård fyr, altså sådan en lidt macho. Jamen det er derfor, jeg kan jo tillade mig at gøre sådan noget. Det var svært, hvis du skulle begynde at skrive digte, så ville folk nok lige vende øjnene en enkelt gang. Jeg kan faktisk godt tillade mig at gøre det. Hvad mener du med det?
Nej, det er rigtigt nok. Gør du det stadigvæk en gang imellem? Jeg gør det stadig i perioder, når jeg har brug for det. Det for mig er ligesom sådan en terapi. En terapiform, hvor jeg ligesom kan komme ud med mine tanker og følelser. Det er ikke særlig god til ellers. Nej. Det kan jeg så gøre herigennem, og så som I siger, det er med varierende kvalitet. Men ja, det rimer altid, for i mit univers, så rimer et digt. Det synes jeg, du har ret i. Det skal jeg det også gøre. Meget ofte i hvert fald. Viser du det til nogen, altså andet end til alle Danmark ser nu, men ellers... Gør du det derhjemme, eller viser du din kone det? Eller? Ja, hun har jo godkendt det på forhånd, ikke? Altså, jeg har trods alt fået tatoveret på min krop, så hun, nå, ja, hun har godkendt det, men nej, altså som jeg siger, jeg er hård på armene, det er svært at læse i forvejen. Der er nogen, der spørger, så kan de jo selv få lov til at læse, hvis de gider bruge en halv time på det. Hvad er det der over på den her side? Det, er det, ja, men der er noget mere, der, jamen ja, det er over det hele. Prøv lige at vise det engang, ja, vi kan jo ikke snakke om det, uden at vise det. Nej, men det, der er lidt forskellige ting, og heroppe er... Det der forstår jeg slet ikke et ord af, nej, det er helt uforståeligt. Det er også på japansk, det er også selv skrevet. Også et digt, eller hvad? Eller er det en opskrift på noget sushi, eller hvad er det for noget? Jeg har fået en japaner til at tjekke det igennem, den skulle passe. Nå, hvad handler det om? Jamen, det er simpelthen min hustru og min datters navn. Nå, okay, hvor er det fint. Nå. Der er noget, som... Når jeg har læst om dig, Joachim, så er det sådan lidt sjovt med din håndbold, din holdning til håndbold, det er... Dels har jeg læst, at du tit har sagt, nu holder jeg op. Det har du sagt stort set, for du var 18 år, eller sådan noget inden. Ikke lyst, det er godt. Nej. Så er der noget, der hele tiden bliver ved for dig, at du bliver hele tiden lukket af noget, eller draget af noget igen med at fortsætte? Eller... Ja, men det er jo mit erhverv. Det er jo det, jeg lever af. Ja. Det er mit job. Ja. Så selvfølgelig, jeg tror, jeg startede med at sige, at jeg vil stoppe som 23 år. Det skete ikke. Så 25 skete heller ikke. Så 30, det skete heller ikke. Nej. Og nu er jeg godt nok gammel, så nu sker det vel forhåbentlig på et eller andet tidspunkt. Ja. Ja. Jeg er blevet gammel. Ja, ja. Men du har ikke sådan, du har... Hvor gammel er du? Jeg er cirka 35. Ikke? Du skal lige se på armen, måske. Ja, men... Jeg er faktisk lidt 20 gange, cirka 35. Men er det også sådan, at håndbold fylder ikke hele dit liv? Vel? Altså, det er ikke sådan, du tænker på håndbold 24 timer? Absolut ikke. Jeg går på arbejde, ligesom Kurt går på arbejde, du går på arbejde. Ja, ja, det er begrænset, ikke? Ja. Men, og det... Ja, ja, og... Og jeg skriver i hvert fald ikke digte eller noget, nej. Men jeg går på arbejde, når jeg kommer hjem, jamen, så interesserer mit arbejde mig ikke særlig meget. Så har jeg en masse andre ting. Så har jeg min familie og mine venner, og så forsøger jeg på at blive lidt bedre til golf. Det går forfærdeligt, men jeg forsøger da på det. Ja. Så sådan lidt af hvert. Hvad laver du så, altså golf, og så hvad laver du med vennerne? Hvad er det for noget hele? Ja, det er meget ynkeligt. Jeg har en 4-5 rigtig, rigtig gode venner fra gymnasietiden, som vi mødes en gang om ugen. Og så spiller vi PlayStation. det er virkelig. Og hvis jeg lige skal med, så er jeg en af de yngste. så vi kan se, at vi nærmer os en gennemsnitsalder på godt i nærheden af 40. Det er meget pinligt. Jeg tror aldrig, vi stopper med det. Men det er en fornøjelse, en frihed. Man sidder der, vi snakker egentlig ikke om noget. Altså hver gang min hustru spørger, hvordan går det med den ene og den andens børn eller kone og sådan noget. Jeg aner det ikke. Nej. Jeg aner ikke, for vi ikke snakker om noget, vi sviner hinanden til. Ja. Men vi snakker ikke rigtig sammen. Der kan jeg ligge mit hoved og så bare være der. Hvad spiller I for et spil? Vi spiller FIFA, vi spiller altså fodbold. I spiller fodbold, okay. Ja, og har I turneringer og alt det? Ja, vi har sådan altså et schema, ja, hvor det bliver skrevet ind hver gang, så regner den selv ud på sejrsprocenter, og så efter hver sæson kigger vi, hvem der er den bedste og hvem der er den dårligste. Så det er seriøst, vi snakker seriøst. Det er topseriøst, der er flere, der går og truer hinanden. Og sådan skal det være. Altså, vi har en, der gik, han blev simpelthen truet på livet, og så gik han. Så sådan, vi er I samme lokale, fordi man kunne også godt sidde forskellige steder? Ja, vi sidder faktisk sammen hver eneste gang. Så og så drikker I øl og spiser popcorn? Nej, det gør vi ikke. Vi er jo meget seriøse, så vi drikker kaffe. Okay, hvad er det? Og er det hele natten, eller hvordan er det? Nej, vi er jo blevet gamle jo. Nå ja, så det kan I ikke holde til. Så kl. 11, der er det lukket til. Ja, skal I hjem, og så skal I tage børn for barnet op om morgenen. Det kan jeg love dig for. Ja. Sådan er det. Sådan er det. Det er meget hyggeligt. Hvad med dig, Kurt? Spiller du sådan noget? Nej, overhovedet ikke. Men Kurt er velkommen. Ja. Hvor... Ja, det, du kan også godt. Der er for lidt motion i det. Hvad? Der er for lidt motion i det der. Ja, ja. Fordi du ikke ser os, hvordan vi gør det. Altså, det men, Hvad spiller du? Du spiller rigtigt. Jeg prøver at spille tennis, ja. Ja, du spiller tennis, ja. Og hvad med dig? Du spiller golf og det... Og tennis. Og tennis også. Også tennis, ja. Er du også lige så dårlig til det som golf? Ja, cirka. Jeg sagde ikke, og som håndbold. Nej, men jeg er da også rimelig dårlig til det. Ja, okay. Jeg tror, jeg har valgt den rette hylde. Der bliver du smadret og frustreret så, når du ikke... Nej. Nej, altså golf, jeg bliver ligesom alle andre frustreret over, at jeg kan ramme den der lille hvide klat der. Ja. Og det kan jeg simpelthen ikke forstå. Jeg tror, det er noget at gøre, man skal træne, hvilket jeg aldrig har gjort i golf. Ja. Men jeg bliver ikke frustreret. Jeg tager det som hygge, det er sjovt, og
Det er hyggeligt samvær med ens venner og kammerater. Fortæl mig en ting, Joachim. Jeg så Stjernerne på slottet, og der var en ting, som jeg, hvor du var med. Og der blev jeg mærke en ting, som jeg lige vil runde med dig. Det er det der, at du talte om meget af det, du har gjort, har du gjort for at få din fars anerkendelse. Ja, og egentlig meget langt op, måske stadigvæk, det ved jeg ikke. Jamen, det er stadig sådan, altså, det tror jeg, der er mange, der gør higer efter ens forældres anerkendelse. Min mors fik fra, da jeg blev født, ikke? Altså, hun har jo synes, jeg var verdens mest fantastiske menneske, siden jeg blev født. Ja. Det synes hun stadig er en uansagelig årsager. Ja. Men min far, jamen, det er klart, jeg vil jo gerne have, at han er stolt af mig, og det er han jo også, men jeg kan godt lide at høre det. Så derfor siger jeg det gerne offentligt, så jeg kan komme og sige, hvor er du dygtig, Joachim, ikke? Men det, jo, den higer jeg selvfølgelig efter. Jeg vil gerne have, at han er stolt af de ting, jeg laver. Men de ting, du laver, så jeg går ud fra, at det er ikke, når du sidder og spiller FIFA, vel? Det er ikke der, du vil have hans anerkendelse. Der må han rigtig gerne være stolt også. Okay, ja, okay. Men nej, det er jo selvfølgelig kvæg mit arbejde, og kvæg mit personlige liv. Og, altså, ikke fordi jeg siger, at han skal bestemme over det, men jeg vil gerne have, at han synes, at hans søn har truffet nogle fornuftige beslutninger. Så det er ikke bare for han er jo gammel håndboldspiller også, ikke? Så det er ikke bare på den, hvor han jo... Nej, det er jo meget ofte der, vi diskuterer, men det er nok også ofte der, mest for hans anerkendelse. Altså, ja. Det synes jeg bare er rart, og det er noget, som er behageligt, og det er en god fornemmelse. Og det er også noget, men det betyder også noget i dit, altså i dit personlige liv? Absolut, hvordan du... absolut. Altså, jeg kan godt lide at høre, hvis min far siger, at jeg elsker dig. Det sker ikke så tit. Jeg tror, det er en mandeting. Ja. Men det vil være en fornøjelse for det at vide af. Siger du det så også til ham? Nej. det er faktisk interessant. Men jeg slægter ham vel på, altså, men jeg siger det til min datter cirka 10 gange hver dag. Jeg tror, hun er træt af at høre på det. Ja. Men, det skal du blive ved med. Jamen, det vil jeg da også forsøge. Ja. Så på et tidspunkt, så gider hun nok ikke at høre på det. Nej, men du skal blive ved alligevel, selvom hun ikke ved. Du sætter i banken der, det jamen, kan jeg godt det sige. Det vil jeg rigtig gerne, men det er nok en mandeting. Ja, lidt maskulin, se mig, ikke? Jo. Hvad skal du lave, når du er færdig med håndbold? Jamen, så forsøger jeg at få et skånejob eller dit. Prøv at høre, du er jo sådan set på vej. Du er jo på vej, du er jo i TV2, altså det der, du laver en gang imellem, der står du og siger noget i nogle kort sætninger lige efter. Ja, det kunne være noget i den dur, ikke? Ja. Nu skal jeg lige overstå min karriere, jeg skal lige i gang igen jo. Og så må vi se, hvad det byder på, men det skulle ikke undre mig, om 2 år så sidder Kurt og snakker med mig. Så er du sendt til pension, ikke? Hvad er det godt? Må jeg så blive gæst? Det må være lækkert. Ja. Nå, held og lykke med det, Joachim. Tusind tak. Rigtig hyggeligt at have dig på besøg. Joachim Bolsen, damer.